lave en tur, hvor vi beskriver, hvad der sker? Ja. Så kom med. Ja. Det er blevet søndag. Og vi er selvfølgelig i skoven, jo. Vi havde lidt et problem med letbanen, som vi kalder den under formandsbro, og det var det simpelthen bare sammen. Så der står drengene nede i gang med at bygge noget. Så men ellers er det søndag, som det plejer. Der bliver repareret, der bliver gravet nyt. Vi har mafiagruppen, der er ved at bygge et nyt flowtrail ved siden af slottet under Nico Bænk og Stigabet. Det skal nok blive rigtig fedt. Men lad os hoppe ned og se, hvad de har gang i hernede. Letbanen har desværre måtte lade livet. Det sker jo desværre, at tingene presser sammen. Men det giver bare rum for at bygge noget andet. Den var skredet. Altså skredet den vej, så falder lortet ned. Det vil ikke... Men det andet der, det står fint nok. Har du nogensinde filmet synkronklap, Kasper? Nej. Nogle gamle soldater, de fik lige øvrigt på et træk. Der er heller ikke mange point at hente der. Fuck. Ja. Yeah. Er du okay? Fuck. Shit, man. Lige ind bag caddien. Ja. Det var sgu godt, det var en maxi. Ja. Jeg vil gerne hjem. Så er det blevet lørdag, og vi er tilbage i skoven. Det er blevet rigtig vådt, og det er jo efterårsferie også, samtidig med det weekend, så det er også efterårsferie. Og vi har en plan her i efterårsferien om, at vi skal have gravet en masse nyt, og har derfor været ude og lege en gravmaskine. Og tak til alle dem, der har været med til at bidrage til, at det kunne lade sig gøre. Det er jo sådan, at det er ikke helt gratis at lege sådan en maskine. Så derfor har vi været ude og pænt at bede om lidt bidrag, så vi kunne komme i stald med det her. Det lykkes. Vi har fået penge nok til at kunne lege gravmaskinen, så vi har gravmaskinen her lørdag, søndag og mandag. Og skal have gravet ud til en ny dirtjump-linje med lidt hop. Og så skal vi have gravet ud til pump track op på toppen af vores bakke, så der er rigeligt at give sig i kast med. Problemet med at have gravmaskinen, det er, at der er kun en, der kan køre den. Det vil sige os andre. Vi er lidt overladt i sådan en form for venteposition, hvor vi afventer, at gravmaskinen har gravet noget, vi så kan gå i gang med at klappe og klargøre, færdiggøre. Så der er lidt meget ventetid, men altså, det går stadigvæk hurtigere, end at grave det hele i hånden. Så det er fedt, og fedt, at folk støtter op omkring de her idéer, som vi render med en gang imellem. Så lad os have ud og kigge på det. Det er som sagt lørdag. Vi fortsætter i dag, og søndag og mandag, så ser vi, hvor langt vi kommer. Blev det mandag her i efterårsferien, og vi er i fuld krig med vores pump track. Jeg har sovet herude de sidste to nætter. Passer på maskineriet og... Ja, bare nyt det. Vi fik et ordentligt regnskyld i går aftes. Men nu er det heldigvis klaret op og godt vejr igen, så busper der er i fuld krig. Så lad os hoppe op og se, hvor langt vi er nået med vores pump track.